lige en kort video af, hvad Journey er, og hvordan man kan bruge det. I første omgang for at tilgå Journey, så skal vi ind i menuen her i venstre side og klikke på Journeys. En journey, det er, som det meget fint står heroppe, at man bygger en rejse. Det vil sige, at når X sker, så skal vi gøre Y. Det handler om, at man trigger noget, og hvis det opfylder nogle krav, skal vi gøre noget andet. Der kan være primært tre forskellige former for triggers, det er i hvert fald det, vi oftest arbejder med. Det er bookings, altså at en booking bliver oprettet. Det er et leads, altså et lead gemt, eller det udløber. Eller at en mail bliver sendt afsted. Det vil altså sige, hvis vi tager udgangspunkt i bookings, jamen den trigger hver eneste gang, der sker en opdatering på noget med en booking. Det kan være, at den bliver gemt, eller den bliver oprettet, eller lignende. Når vi kommer herind, så i første omgang, så filtrerer vi på kampagnen. Lad os tage udgangspunkt i booking-kampagnen, det virker så lige til. Så vi siger, at når der sker en opdatering på noget med booking, og kampagnen er booking-kampagne, så vil vi gerne kigge på og sige, jamen lad os eksempelvis sige, at booking status, lad os sige, at mødestatusen, den bliver simpelthen udskudt. Så hvis vi går ind igennem et versus og opdaterer et møde på booking-kampagnen, og det bliver udskudt, så arbejder vi videre ned igennem journey, så vil vi gerne have, at der sker en handling. Eksempelvis så kan det være, at vi ønsker at så sende en sms med en ny mødebekræftelse eksempelvis. På den måde, så når der sker en opdatering på en booking, og det er på booking-kampagnen, at det der sker, det er, at mødet det bliver udskudt, eller at mødestatusen er udskudt, så vil vi sende en sms eller en ny sms med en mødebekræftelse. På den her måde virker en booking-journey altså. Vi kan også lige hoppe tilbage og sige, at vi gerne vil kigge på en lead journey i stedet for. Den bliver altså triggeret på, at et lead bliver gemt, eller et lead bliver udløber på kampagnen. Igen, lad os tage udgangspunkt i booking-kampagnen. Jamen, lad os sige, at hvis vi prøver at finde noget andet, en emnestatus, jamen hvis vi har ringet én gang, lad os sige det, at opkaldsforsøg simpelthen er en. Så når man gemmer et emne, og opkaldsforsøg er en, og emnestatus eksempelvis er telefonsvar, så man ringer, og man ikke har fået fat i dem, jamen så vil vi gerne, lad os sige, så vil vi gerne sende en e-mail om at vi har forsøgt at ringe til dem. Lad os sige, de har bedt om at blive ringet op. Eventuelt med et inbound-nummer, de kan ringe tilbage til. På den her måde kan man altså trigge en lead journey. Det kan også være, at man har for eksempel en opsøgende kampagne og en salgskampagne. Jamen, lad os kalde booking-kampagnen for den opsøgende kampagne. Jamen, når vi går ind og siger, at emnestatus er lige med succes, jamen, så skal vi egentlig ind og tilføje det her emne til en anden kampagne. Så smider vi det ind på salgskampagnen eksempelvis. Leads journey er den, der klart mest bliver brugt i adversus. Nogle andre idéer kunne være, at man indsætter pauser. Eksempelvis, at jamen, når vi går ind og gemmer et emne som succes, så vil vi gerne 3 dage efter sende dem en e-mail, så indsætter man altså en pause. Eller når et emne bliver gemt, som ikke er interesseret, så indsætter vi en pause på 4 måneder, og så nulstiller vi emnet efter de 4 måneder, så man kan genbruge sin leads. I sådan et tilfælde vil man også, hvis man har en årsag til ingen interesse, kunne sige, at hvis man gemmer emnet, som ikke er interesseret, og feltet årsag til ingen interesse er, for eksempel ikke lige nu, jamen så kan man også gå ind på den måde så efterfølgende og arbejde med de her status og aktivere på baggrund af, hvorfor de så ikke var interesseret. Hvis vi hopper tilbage, den sidste, der kan være anvendelig, det er den, der hedder mails. Den trigger altså på, at der sker en aktivitet på mails. Vi tager igen udgangspunkt i en kampagne. Hvad der oftest bliver brugt i forhold til mails, det er simpelthen, at for eksempel hvis en mail bliver sendt, eller den mail bliver åbnet, jamen så vil vi gøre noget. Lad os sige, at hvis en mail bliver åbnet af modtager, jamen så vil vi faktisk gerne sige, at hvis der er en forunder, der har sendt en e-mail, og den e-mail bliver opdateret, jamen så vil vi faktisk gerne gå ind og opdatere den her emnestatus til eget genopkald til den person, der sidst har ringet til emnet, og til opkaldstid, til kontakttidspunkt om eksempelvis, hvis vi lige hopper ned, 5 minutter. Jamen på den måde, så vil man altså få det ind, at man skal ringe tilbage til det her emne, fordi det nu engang har åbnet e-mail. Det her er et par nyttige journeys. Hvis du har nogle spørgsmål, skal du være mere end velkommen til at tage fat i mig. Rigtig god dag.